Hej, mit navn er Lukas, jeg går i første C, og jeg vil her til at starte med at forklare lidt om det heliocentriske verdensbillede. Det heliocentriske verdensbillede, det er det verdensbillede, vi bruger i dag, med solen i centrum. Og det blev opdaget i ca. 1600-tallet af Nicolaus Copernicus. Vi kalder det også det moderne verdensbillede. Men som sagt, solen i centrum og planeter, der drejer rundt om solen, udover månen, der drejer sig rundt om jorden. Men hvis det skulle give mening, at jorden drejer sig rundt om solen, så jeg tegner de her. Solen her og jorden, som drejer sig rundt om solen, så burde en fjern stjerne, sigtelinje også ændres. Så hvis vi er her i for eksempel efterår, og vi kigger på stjernen, så burde den sigtelinje være anderledes end den her, når vi er i foråret. Og det kalder vi en parallakse. Og parallakse, det betyder, at når ændringen i sigtelinjen beviser jordens bevægelse rundt om solen. Og så det geocentriske verdensbillede, det brugte man til omkring 1500-tallet med jorden i centrum. Men ja, også derefter månen og alle de andre planeter, der kredser rundt om jorden. Men, og det var Aristoteles, der opdagede det verdensbillede, men det er et forkert verdensbillede. Man fandt også ud af i det geocentriske verdensbillede, at Mars lavede sådan en slags retrograd, eller Mars lavede en retrograd, og forklaringen på det dengang var, at hvis vi har jorden her, og Mars bevæger sig her, så troede man nemlig, at Mars bevæger sig på en epicyklus. Så det her, det er Mars. Den bevæger sig på en epicyklus, som igen bevæger sig rundt om jorden. Så det vil sige, at Mars lavede den her bevægelse. Men man fandt så ud af, at det var det heliocentriske verdensbillede, der var det rigtige. Så fandt man så ud af, at det bare skyldes, eller Mars retrograd bare skyldes, at jorden overhaler Mars indenom. Og så grunden til, at vi har nat og dag, det er fordi, hvis vi har solen her, det er solen, og vi har jorden her, som har en hældingsakse på 23,4 grader, jorden hælder, og så drejer den rundt om sig selv her, eller her drejer den rundt om sig selv. Men det her, det er ligesom skyggesiden fra solen, så det vil sige, at når solen lyser på jorden, så vil der altid være en skyggeside på jorden. Så det vil ligesom være nat, og så drejer jorden jo rundt om sig selv, så det vil sige, at når jorden drejer rundt om sig selv, så vil der komme lys på den ene side, og så vil der altid være mørkt på den anden side. Og det er grunden til, at vi har nat og dag. Hvor fanden er det papir? Okay. Og så grunden til, at vi har solformørkelse, det er, hvis jeg så tegner solen igen her, kan man se. Og så tegner vi månen her, og så jorden her. Så tegner vi nogle streger her. Så har vi jorden, der går her. Så her på punkt A vil der så være en total solformørkelse, fordi månens bane ligesom kommer ind og skygger for solen på jorden. Så her på punkt A vil der være en total solformørkelse, og på punkt B vil der være en delvis solformørkelse, som vi kalder det. Og det er som sagt, fordi månens bane går igennem solen, eller skygger for solen på jorden. Hvis vi har solen her, jeg vil lige forklare, hvorfor at der er sommer og vinter. Så tegner vi en jorden her. Det er større forskel end det. Og så hældingsaksen der. Grunden til, at vi har, at der er vinter, det er fordi, hvis vi nu tager her og tegner 2 streger fra solen til ekvator, så vil solens varme kun skulle varme det her sted, så varmen den er meget koncentreret. Men hvis vi så tegner, vi kan lige tegne en polarcirkel her, og Danmark skal være cirkel her, så hvis vi så tegner 2 streger herud fra solen igen, så kan man se, at det er et meget større areal, som solen skal varme. Og det er derfor, at der er koldere om vinteren. Men hvis vi så går herover og tegner, når solen så, hvis det her er vinteren, så drejer
jorden en gang rundt om solen, eller en halv gang rundt om solen, så det vil sige, at der er sommer nu. Så tegner vi hændingsaksen. Og så tegner vi polarcirklen her, og Danmark måske der. Så er det her område, som solen skal varme, slet ikke lige så stort, som det er om vinteren. Og så til gengæld nede på den sydlige halvdel af jorden, vil der så være vinter på det tidspunkt. Og her kan man så se, at der er meget større sted, solen skal varme. Så derfor er der koldere om vinteren og varmere om sommeren. Og grunden til, at der er mørkere om vinteren, fordi hvis nu tegner det der med skyggesiden af jorden, så der lyser altid et sted. Her kan man så se, at hvis vi tager Danmark her, og så drejer jorden jo rundt om sig selv her. Så hvis vi tager en streg ned fra Danmark her, så vil det være lyst så meget af døgnet, og så vil det være mørkt alt det her døgn, fordi jorden som sagt drejer rundt om sig selv. Og så om sommeren vil der så til gengæld være lyst så meget døgnet, men kun mørkt det her tidspunkt af døgnet. Og derfor er der simpelthen mørkere om vinteren og koldere om vinteren og lysere om sommeren og om sommeren. Det var alt, jeg havde for i dag.